stønderne tale, det der skal tales. Og her Lars Højer. Og for det løbearbejde, ligesom Carsten Hemmingsen på midten, og det samme gør Vejle i aften. Det er Henrik Grisum, der kommer til at spille som kantspiller og højreback. Og altså en af nøglepersonerne, som vi så i indslaget Onside Inside. Hans samarbejde med Henrik Fie kan blive afgørende for matchen her. Peter Nielsen. Naturligvis anfører for FC København og kampens dommer. Lad os lige præsentere ham med det samme. Det er, som mange nok har registreret, Sten Petersen. Og da de to klubber mødtes i første kamp i sæson på Vejle Stadion, var det en særdeles velspillet underholdende kamp, hvor FC København vandt med 3 på 2 mål af Tore Jønsson og et enkelt af Niklas Jensen. Og de er begge to med fra start hos FCK i aften. Dine forventninger, Christian. Hvad regner du i kampen her? Jamen, det er helt klart, FC København spiller på hjemmebane. Og skal FC København gøre sig håb om at blive danske mester, så skal samtlige hjemmekampe vindes. Og der inkluderer jeg, at FC København har Brøndby den sidste kamp, næst tredje sidste kamp, og de har AB i den aller sidste kamp. Og man er PT, er man 7 point bag efter AB, så man er tvunget til at vinde og spille op til fodbold. For hvis man taber her eller mister point, og AB vinder her følge på søndag, så er der langt lige pludselig. Og vi så lige FC Københavns rutinerede Michael Mio Nielsen, der så med fra start i dag, fik blomster. Det gjorde han, fordi han i aften spiller sin kamp nummer 200 for FC København. Og så er vi ved at være klar til en kamp, hvor FCK'erne garanteret vil storme derudad fra aller første sekund. Tre mand på toppen, Laudrup, Tore Jønsson og David Nielsen. Hvis vi nok må forvente, at Vejle så vil køre lidt i bakgear i indledende fase. Det er Peter Nielsen i godt ryk. Tore Jønsson ligger derinde. Laudrup vil også godt i boldkontakt. Men i stedet Peter Christiansen, venstre midtbanemanden hos vejlenserne, der samler op. Peter Hahn. Vælger aflevering bagud til Thomas Gill. Og det er ikke så smart. Han spiller bolden lige fra fødderne af Henrik Fie. Der er ingen tvivl om, at begge hold vil spille nogenlunde, som vi har sagt. At FC København vil lægge Mio meget tæt på Frandsen. Så det er netop Frandsen, der har den her mulighed for at bringe Vejle foran. Et mål, der gør det! Kæmpe blokkelse i FCK's firemandsforsvar. Ikke rigtig nogen, der går til. Og sætter nu sensationel start på kampen. Der er spillet 1 minut og 15 sekunder. Løfter den lige over Peter Hahn, som er en lille fyr. Og så er Thomas Gill fuldstændig prisgivet her. Og altså kun 1 minut og 15 spillet. Det er ikke ligefrem den ideelle start for et hold i krise. Og det er værd at notere sig, at Claus Frandsen her ikke har scoret. Og Vejle i godt og vel et års tid. Blev hentet fra Glostrup IF 32 for ja, præcis et år siden og scorede i en af sine første kampe. Men i de efterfølgende 21, han har spillet for Vejle, er det ikke blevet til scoring før nu altså. Og den er alvorlig sådan en, Christian. Ja, den er grim. Der er en lille smule forvirring måske i København på grund af opstillingen, og Mio ligger lidt for langt væk fra Frandsen. Og så når Harne ikke at komme ind bag, og så er det meget godt lavet Frandsen, han lige ved, hvornår Harne. Nu kan det blive en spændende kamp. Det kan det i høj grad. Og det er et Vejlehold, hvis gevaldige problemer i de første par kampe, ellers har været det. Og får scoret på de chancer, der byder sig. Peter Christiansen. Og nu kan jeg på FCK'erne ikke rigtig fik den ordentligt væk, og så rykker Laudrup. Det er en 3-mod-3 situation, hvor Tore Jønsson ligger i venstre, og David Nielsen i højre. Og der ligger også Henrik Grisum, og laver godt forsvarsspil der. Et godt ryk, ellers fra Brian Laudrup.
Det kan jo blive rigtig sjovt, det her. Det er Niklas Jensen. Den gode venstreben, der tager Carsten Hemmingsen op. Ingen tvivl om, Carsten, nu, at det vil blive i hvert fald de næste 20 minutter et stort pres på Vejle-mål. Så er det spørgsmål, om Vejle kan få stabiliseret forsvaret, inden FC får scoret. Og der hører det så med til historien, at jyderne i de første par kampe rent defensivt egentlig har fungeret godt. Ikke mindst i 0-0-kamp mod Brøndby. Frispark til Brian Laudrup. Ud af vores interviewoffer og forkamp, Jens Madsen. Peter Nielsen. Jeg tror godt, han ville have haft et frispark der. I det stedet Peter Christiansen. Ole Fritsen, Vejle-træneren, der stopper som chef for spillerne i Vejle ved at vi når frem til sommeren år 2000. Det blev præsenteret som stor nyhed for nylig, men det er faktisk en af de lidt ældre slags, der bare er blevet gravet frem igen. Og med en 1-0-føring i ryggen, jamen så kan Vejle stille og roligt vente med at lægge presset til omkring midt på banen. Det er hvad de gør. For i hvert fald i denne angrebsopbygning hos FCK'erne dækket godt af. Som Henrik Fie gør det her. Han får købet frisparket ud af det. Fordi Niklas Jensen ender med at hænge på ryggen. Og herren her. Det er fint, der så er med efter overstået karantæne afløser. Og det nye svensker, der hedder Ljung. Og igen, gode momenter af Vejlespil. Det er Rizzo med et indlæg. Pjotter Hart får snittet. Det er kommunikationsvanskeligheder der. Der ser vi en af de typer, som Ole Fritsen snakker lidt om, at man kombinerer ud sammen i den ene side og kommer ned. Det er ganske udmærket spillet. Og så gennembrudet ude fra flankerne. Fred Risum eller Henrik Fie i højre side. Og Thomas Rytter, der altså mod Brøndby, blev benyttet. Forsvar er nu røget ud i højre side. 7 minutter er afviklet indtil videre. Der skulle der være nogen, der er kommet for sent ind i kampen, så lad os lige fastslå, at Vejle fører 1-0 på målet efter 1 minut og 15 sekunder fra Claus Frandsen. Lars Højer, David Nielsen. Det bliver lidt for smart. Scholz. Han er ikke klandre. Og gæsterne spiller så lige lidt henholdende for at lokke Laudrup. Det tog det Jønsson lidt længere frem. Hans Madsen. Igen.
og trække til gode momenter i Vejlespil. Og hurtigt tilbage i Råbring. Claus Frandsen, målscoren. Spreder det godt ud. Over til Henrik Fie. Jørlund er med. Men vi skulle lige have taget frispark til Vejle. Nej, det skulle vi ikke. Men det burde være blevet taget. Pjotr Haren frem mod Laudrup. Nærmarkeret og godt markeret af Jens Madsen. Og frispilling til David Nielsen, den første på røven. Ganske enkelt ikke god nok det her hos FCK angriberen. Og det er måske et af problemerne omkring David Nielsen. Lige den første berøring er ikke altid lige god. Man kan sige, at David er utrolig hurtig og utrolig bevægelig. Men sådan en teknisk der skal han måske holde. Og hvis han får fat i den inden for spillerafstand, så har han stor chance. Claus Eskildsen har nu i virkeligheden er med fra start hos Vejle, fordi Jan Sønksen sidder udenfor med karantæne, blev udvist i sportspremieren hjemme i Vejle mod Brøndby. Han spiller muligvis på lån tid nummer 22. Her er der Alex Nørlund. Han er hurtig, han er en god tekniker, og lige ved at finde vores scorer Claus Frandsen. Nørlund her, der her er simpelthen en situation, som måske kan blive et af FC Københavns problemer i kampen. At hvis de ikke, når Jesper Mikkelsen og Alex Lørlem kommer op fra midten af, får lukket dem af, så der, kan der blive huller i forsvaret af FC København. Og der er to typer, Jesper Mikkelsen og Alex Lørlem, der er sådan lidt vanskelige at dække op, fordi de er små, de er vævre, og de er teknisk udmærket. Og faktisk teknisk langt over middel. Et par udprægede Vejle-spillere, kan man næsten sige. Ja. Jeg har haft tradition i Vejle for. Igennem mange år har Vejle altid opført sig fantastiske tekniske fodboldspillere. Det er der også er sket lidt med Vejle i år. Måske lidt større stabilitet. De har mere eller mindre indført fuld professionalisme her fra nytår af, hvor de vil have 20 spillere på kontrakt, fuldtidskontrakt. Og det er selvfølgelig en tilvænning, men på et eller andet tidspunkt, så får man gavn af det. Og vi har Jesper Mikkelsen, nægtende med problemer med knæet. Forhåbentlig ikke alvorligt. Han er, så vidt jeg husker, blev knæopereret 4 gange undervejs i karrieren. Han blev også 26-årig Vejle midtbanemand. Og igen en Vejle-spiller til tælling. Og jeg tror, det er Jesper Mikkelsen igen. Det er det. Spark i maven den her gang fra Lars Højer. Så vidt jeg husker, første gang Jesper Mikkelsen er med fra start hos Vejle, siden han var i premierkampen op til sæsonen her til den nye sæson mod netop FC København. Scorede jo det den kamp. Peter Christiansen, der napper for i spark. Den skal han have, som er skille. Og ikke ligefrem startet som sikkerhed selv. Og et noget kikset udspark. I Italien, Vejle spiller. Og kom tager over fløde her. Banen er ujævnt her. Det kan muligvis være rigtigt.
Tore Jønsson. Usædvanligt langt nede på egen banehalvdel. Der bliver ikke levnet FCK'erne ret meget plads. Nej, Vejles tre linjer står godt. Der kan man så sige, at de kun holder en mand konsekvent på top, Fransen. Så er der altså ni spillere, FC København skal på derigennem. Og så giver det jo den ekstra gejst, der kom foran med et mål. Jeg synes lige, at jeg vil pointere, at jeg synes, at Gild burde være lidt mere omhyggelig med sin udsparken, når man tænker på, hvor rutineret manden er. Trods alt spillet i Duisburg i nogle år, og ellers været professionel. Spillet i Aalborg i mange år. Det er for lette bolde, der smider væk. Og der er jo også spillet en kort periode i Vejle. Og det blev til 9 kampe, inden han smuttede videre til OB. Peter Nielsen. Det er som om, der ikke er indbyrdes forståelse her i det første kvarters tid. FCK-spillerne i Bæl. Så hjemmeholdet kun skabt den mulighed, som David Nielsen ikke rigtig fik under kontrol. Ligesom om der er en lille stillstand i spillet nu på grund af, at folk lige skal finde ud af, hvor de skal stå nu. Burde man have fundet ud af det for et kvarters tid siden, måske? Jo, men man kan sige, at Nørlund kommer meget bagfra. Så tvinger de to defensive midtbanespillere højre og Carsten Henningsen en lille smule for langt tilbage på banen. Og så skal det gå meget stærkt, når de får fat i bolden og kommer frem, ikke? For de tre foran, de får ikke støtte nok. Eksempelvis lige nu er der 20 meter fra midtbanen og frem mod angriberne, men alligevel aflevering her til Blandaugrup. Over for Jens Madsen. Og så kommer Rytter. Det er første gang, han rykker frem på højrefrem, og han tvinger frispark. Helt berettiget til FCK'erne, men her ser vi også betydningen af Thomas Rytter og Niklas Jensen på skift får mulighed for at støde med frem og understøtte angrebsspillet. Niklas har været lidt frem. Og her får vi altså også Rytter med frem. Og en dødboldsituation. Og de har det med at kunne blive farlige. Laudrup tager frisparket. Hemmingsen. Og søger at tilkæmpe sig plads ind i feltet. Det var David Nielsen. Der blev sigtet efter. Nu har de fået lagt presset lidt længere frem på banen, fra man siger. Tore Jønsson. Den skal bare holdes på, og jeg ikke på øje, for der er slet ikke nogen frem endnu. Stadig i den her situation ser du, at selvom de har lagt presset længere frem, så er Vejle stadigvæk 10 mand bag bolden, og så er det altså svært at komme igennem. Der er et aggressivt spil fra Jesper Mikkelsen, men det fører ikke til så meget. Tore Jønsson til David Nielsen. Laudrup ligger ind midt for. Tore Jønsson og Claus Eskildsen. Og vi har også Michael Mio Nielsen med frem. En anden, der får den der. Hemmingsen. Og trods alt en afslutning.
vi har spillet en del med musklerne i denne fase af kampen i hvert fald. Fint. Jeg ved godt, at han ikke kan nå bolden, men så kan han jo nå. Grim frismark af Niklas Jensen. Han spiller sådan set slet ikke bolden. Han løber lige ind i Niklas. Det ligger meget, meget dybt nu. Kæst, han er fra Vejle. Laudrup. Han er jo hurtig, det ved vi. Der er også kunne lægge præcis aflevering. Den der nemme variant. Så dårligt pasningsspil fra Thomas Rytter. Vi får en ny mulighed. Niklas Jensen. Og den snupper Kalfasius fra David Nielsen. Og vi begynder at sætte lidt mere fart på. Spillerne fra København. Og rotineret arbejdet her fra Claus Eskildsen. Det er ligesom om nu, Carsten, at der lægges pres på FC København nu, så det ligner en udligning på et eller andet tidspunkt her. I træningskampene har man overhovedet prøvet konstellationen med Laudrup, Todi og David samtidig. Kræver det tilvænding her? Jeg prøver det et par gange i træningskampen, men der har Laudrup så ikke spillet de steder angriber, har spillet offensiv midtbanespiller. Men man kan sige, at forskellen er ikke så stor. Og det går på skift. Men her er det David Nielsen, der får et par Todi Jensen. Men igen, forpasset. Så lige et defensivt arbejde af gæsterne. Men Jørgens Bang får FC København ud af det. Er ude over bolden der. Og så venter vi igen lige på at få nummer 17, Michael Mew Nielsen med frem. I ansparket. Mew Nielsen. Og en af de løse muligheder er ved at opstå. Vi er presset i øjeblikket Vejle. Ud fra spark. Det er Todi Jensen. Og der har FCK jo specialisten over alle specialister i Lars Højer og Kjensen her. Ja. Også fuldstændig korrekt. Farligt spil. Og Henrik Fiel. Det anden gang i øvrigt, han laver et halvfarligt frispark inden for 5 minutter. Det er en position til Lars Højer. Det må man sige. Der skal man sige, Lars Højer er en af de få spillere i Danmark, der både kan sparke med ydersiden og med indersiden. Så det er utrolig svært at lave en mur. Der er en kæmpe chance til FC København nu. Og højre så med i billedet, og ham kommer vi til at se igen. Okay, jeg kan ikke se, om dommeren har dømt indirekte frispark. Det ser det ikke ud til. Der er i hvert fald ikke lappen op endnu. Så men man sidder med en forventning om, at han i hvert fald rammer inden for trærammen der. Niklas Jensen og Peter Nielsen er dem, der står med bolden. Det ligner en drejet inderside for højre. Den bliver spillet, og så kommer han med den nu. Ja. Ja, modet igen. Kalfasius, der offrer sig i holdets tjeneste. Og vi skulle tage, at han løber frem for tidligt. Der kunne man godt ønske sig en gang imellem, Carsten, at dommerne holder lidt øje med det, så de 9,15 meter, som man skal være væk fra en bold, bliver overholdt lidt mere. Det er en meget stor chance at tage væk fra FC København, fordi han får lov til at løbe for tidligt frem. Han er frem 2-3 meter, inden der bliver sparket. Det er David Nielsen, og der er dumt frispark for en til Vejle. Og mange små frispark i øjeblikket i opgøret her i parken. Peter Nielsen, der kommer for sent over for Jesper Mikkelsen. Og vi er midtvejs i første halvleg, og altså 1-0 til Vejle. Og måske ville det være på sin plads, hvis dommer Sten Petersen snart lige hiver et enkelt gul kort op for at markere, hvem der bestemmer. Man kan sige, at intensiteten bliver højere og højere, men det er jo også klart, at Vejle bliver trukket længere og længere tilbage, og man kommer tættere og tættere på hinanden, og derfor vil der opstå de kampe i kampen. Men man må så sige, når man så ser her nu, at Vejle har fået bolden, så kan man jo ikke sige, at de bliver stående i forsvaret. PT har de 4 mand op, så der udføres et kæmpe stykke løbearbejde for Vejle. Det er jo så et spørgsmål, om de har kræftet til en hel kamp. Henrik Fee igen. Meget ivrig i nærkampene. Fasius afleverer frem til Jesper Mikkelsen. Han ville gerne have haft det frispark. Der var ikke så mange afleveringsmuligheder. Han får det. Det så ud som om, at Sten Petersen havde lidt betænkelse, og så er der tumult. Jeg skal lige minde om, at vi har boksning senere i aften på en af vores kanaler, nemlig på TV3.
Hun er sgu meldet et par spillerne til stævne der. Han er vel god nok, Peter, han læner sig vel ind og skubber ham lidt i ryggen, ikke? Og Hemmingsen, som er altid en ældre sjæl. Så hvis man, det bliver Peter Christiansen, der er udstyret med... Sparker normalt også meget godt med venstre ben, jo. Nogle gange. Fik første advarsel til Peter Nielsen her. Det kan den godt tjekke, så Peter Nielsen har karantæne i næste kamp. FCK spiller. Det er David Nielsen, Soli Jønsson. Og så inspireret væk på ny. Peter Nielsen altså med gul kort i farzonen for karantæne afhængig af, hvor mange startpoeng han får. Og forseelsen i aften. Begynder at sidde med fornemmelsen af, at FCK'erne nok skal få scoret mål, og muligvis efter sådan en tilfældig opstået chance. Jeg venter Laudrup her. Har noget i gear, det havde han ikke. Og begynder i hvert fald Brian at udfordre mere i sit spil. Passende i baggrunden står der så også. Kom nu Brian. Scholz ligger nede i centerforsvaret hos Vejle. Og indtil videre altså har klaret det godt sammen med Claus Eskildsen. Så er der kontramulighed. Claus Frandsen. Og der skal folk med ind i feltet. Og så er det umuligt. Og det var det. Man kan sige sådan en lang boldfremkasten er jo svær for Frandsen. Han er alene, ikke? Og det er en meget lang aflevering, så de to offensive midtbanespillere har ingen mulighed for at nå frem. Så han tager chancen, og han kan måske ramme den heldigt, ikke? Man ser jo om Claus Frandsen, at han på det nærmeste har haft brug for et år for at vende sig til at spille i Faxe Kondi Ligaen. Her er det David Nielsen, der for længst har vendet sig. Laudrup. Overfor Jens Madsen. Jeg synes, Madsen har haft rimelig godt fat i ham nu overfor Peter Christiansen. Et godt indlæg for Laudrup. Og et bøje i vanskeligheder, fordi Tore Jønsson også lå der. Men første gang, at Laudrup kommer godt til baglinjen og holder ved en. Videre mod Claus Frandsen. Denne gang lidt mere støtte ind i feltet. Det er svært at finde alligevel. Det er lige ved at lykkes. Jesper Mikkelsen. Frandsen skyder. Den halvblød inderside med for meget højde. Den er ellers nydelig kontraspil. Ja. Man siger, det er også en fantastisk dribletur af Brian, ikke? Hvor han er meget tæt på at ramme, tog det lige i hovedet, hvor han er utrolig farlig. Der sidder markeringen meget tæt. Og god aflevering frem mod Claus Frandsen over for Pjolle Harm. Afslutning igen for Vejle målscoren. Han er god. Jeg tror, at finhullerne. Bjotter, han skal dirigere Mio lidt tættere på Frandsen. Så Miu, han står som en distilleret mandsopdækker af Frandsen, og så Pjotter har en lille smule dybde, fordi det kan godt blive farligt.
Godt løbearbejde af Vejle leverer. Og så hele tiden spillet tilbage på FCK's banehalvdel, og de forsøger at bygge op. Så her, hvor der ikke er frispark, hvor der er fint, og så kommer der folk bagfra. Blandt andet er Alex Nørlund, der er søgt ind i feltet, men han er lille. Kan få lov til at hætte, det kan han godt. Utrolig. Og sådan en lille mand kan få lov til det. Antallet af chancer indgår, så er det jo lige før man må sige, at Vejles føring er berettiget, selvom FCK selvfølgelig har haft spillet mest. FCK har haft spillet mest, men har faktisk haft en stor chance, den David misser, hvor den løber fra ham. Ellers kan man sige, at Vejle har haft to kontramuligheder. Den sidste, de har her på hovedstød, den minder lidt om den Ruben Bakker scorer på i søndags, hvor han får lov til stille og roligt at hætte ned, så den rammer stangen og går ind. Og hvor der altså er en forsvarsspiller, der slet ikke opfylder sin markeringsopgave. Det var også tilfældet omkring Alex Nørlund her. Peter Nielsen tilbyder sig. Det var godt træk der, Peter Nielsen. Og så igen hele tiden en mand til at følge op og markere yderligere her. Glimmerne af Ken Scholz. Gode detaljer fra Peter Nielsen, og det er nok de overraskende momenter, der skal til for at... Jeg synes, jeg har set i træningskampen, at samspillet mellem Peter Nielsen og Brian, og specielt Todi, udvikler sig fantastisk godt. Det er tre spillere, som har en gensidig forståelse af, hvor de løber hen, de forskellige mennesker. Det er lige en situation, der viser de overraskende momenter, der skal til for at åbne op for et kompakt, velfungerende Vejle-forsvar. Claus Frandsen holder godt på den der. Så der kommer fløjt frem. Der er ikke helt kommunikation der med Kent Scholz og målmand Erik Bøje. Laudrup som bolderåber. Snyder lige på par bolden. Smart lavet der, Brian Laudrup. Han kom ind og afslutte selv. Og uselvisk, Tore Jønsson. Bolden ligger bag ham. Niklas Jensen. Jonas Snævert. Vi får frispark. Og her. God. Lille skarp dribling, må man sige. Der kan man ikke sige andet, Brian. Den 1-2, han har mellem fødderne, er en helt fantastisk dribling. Og frispark for Niklas Jensen undervejs. Thomas Rytter ligger bagerst i feltet, men det er formentlig David Nielsen og Hemmingsen. Det var det, men ingen af dem fik lov. Man kan jo sige nu, Carsten, der ligner det spil til et mål. I høj grad. Og 8-2 minutter bliver det spil til et andet mål, for så er det byttet banehalvdel. Madsen lige slog sig lidt på Carsten Hemmingsen. Det er der mange før ham, der har gjort.
bliver snittet godt videre. Og Jesper Mikkelsen denne gang, Pjotr Hart. En position, hvor han kan ekspedere væk. Og gode indgreb her fra Thomas Rytter. Men det bliver svært herfra, tror jeg. Det er jo Nielsen fighter godt, og det samme gør Hemmingsen. Vigtigt, de får bredt i spillet, hvis de skal bryde igennem. Niklas Jensen har Laudrup bag venstre. Tre mand ind i feltet nu. Tre er blevet til fire. Laudrup. Det er ikke højde nok på. Og i stedet Alex Nørlund. God gammeldags finte. Det er lige før. Og så bolden med sig. Vinde et onside-spil. Ja, den telefonerer sit bedste bud på dagens spiller her i parken. Godt indlæg fra Rytter. Laudrup. En gang skyld kikset tæmning fra ham. Vi holder fast. Hemmingsen. Det er jo nok det, FC København skal prøve nu i kraft af, at Vejle går så langt tilbage. Og komme ud som nu her, du har med Rytter, hvor Rytter har et dejligt indlæg. Og ellers så bliver det utroligt svært at komme igennem på midten. Og så er der i dag trukket løjet til Champions League. Lidt af et brag af kamp, som vi kan se på TV3 den 7. april, hvor vi også viser den anden semifinale, der står med Dynamo Kiev fra Ukraine og tyske Bayern München. To fodboldbrag, som de kan glæde til på TV3. Smiley, han får altså på ny mulighed for at drille et italiensk hold. Så er jo Inter fra Milano ud i onsdags. Risum. Henrik Fee, vi har kun en enkelt gang set. Og det, de har trænet specielt op til kampen her, lykkedes gennembruddet fra flankerne. På den anden side er det jo Jens Madsen og Peter Christiansen, der skal husere. Der er knæbet lidt for de to, som det også gør her. Første minut, 1-0. Det er Claus Frandsen, og det er facit her med 8-9 minutter tilbage. Og spiller første halvleg. Med Kommer Nielsen. Det er godt løb ellers. Frandsen. Jeg synes faktisk, han har været god til at modtage bolden med en mand i ryggen og holde på den og spille videre. Og advarsel til Lars Højer for forseelsen her på Alex Nørlund. Kampens anden gule kort. Det første fik altså Peter Nielsen. Lars Højer der jo altså har fortrængt Henrik Larsen, som simpelthen har røget og en plads i startopstillingen mod Brøndby og helt ud. Der hvor vi andre sidder på tribunen. Lidt frispark. Der er en hel del af dem. Og Hemmingsen kan lige få løjset støttebenet væk. Og Vejle spiller frispark. Alex Nørlund tager. Thomas Gill ønsker at få fra snor. Men vi får taget sparket Hemmingsen en henstilling. Og Sten Petersen. Nu gider han ikke. Hører på mere brok. Og han gider heller ikke at se så mange flere frispark. Fortæller dommeren. Det er Christiansen med indlæg. Kommer godt op ellers. Claus Eskildsen. Det er jo ikke sjældent, Carsten, når
Vejle kommer frem, og de kommer frem med mange folk, så er de rimelig farlige. Synes du, det har fungeret med de fire mand nede på linje i forsvaret hos FCK? Umiddelbart ikke. Der er det lille forsvarskiks, hvor Vejle får målet, hvor vi jo ikke er tæt nok på Frandsen. Det er nok en opstillingsperiode, fordi de har ændret til det, de spiller nu, ikke? Ja, Jesper Mikkelsen. Nu får de ekspederet væk. Tak være Lars Højer. Og det venstre ben, der sidder på ham. Det bliver mange folk op igen. Henrik Fesø er ude i det rigtige område. Og nyt frispark. Lidt for mange ophold i spillet på grund af forseelserne her. Så der kan komme rytme i spillet for alvor hos nogle af parterne. Selv lavet et par stykker af slags frispark, altså Henrik Fie. God bevægelse derinde. Det er et frækt forsøg her fra Vejle. Dejligt frisk forsøg. Forsøg, der illustrerer selvtillid. Godt overblik. Der er et roligt spil fra Fasius. Vi har lavet lige lovlig mange dumme frispark nu, ikke? Og derfor bliver der en helt del afbrydelse i spillet. Og også Henningsen har sin del af frisparkene, så er det på et personligt konto. Smadsen har en meget, meget god plads at køre frem på, men tøver. Der er lige ved opstå en misforståelse igen, hvor han bliver fri. Laudrup. Han kunne ikke glemt at give prøver på sit kæmpe potentiale. Lars Frandsen. Igen ser vi god mand modstander i ryg. Nørlund frem mod Claus Frandsen på ny. Fint, der samler op. Frandsen, han kan det hele i øjeblikket. Der er også igen overlap. Noget af det, de har trænet. Det er noget af det, de har trænet igen, som lykkes meget godt, bliver indlægget, så ikke særlig godt. Jeg synes, at FC København skal se at komme lidt tættere på Frandsen. Frandsen får lov til, selvom han er alene deroppe, og får lov til at tage bolden ned og holde på den, til der kommer folk op. Der skal være en mand tættere på ham, så FC København får bolden hurtigt igen og kan bibeholde deres pres. Det er altså overvejende Michael Mio Nielsen, der skal ind og nærmere kriger i højere grad. Niklas Jensen. På ny ser vi Henrik Fie i den aggressive udgave. Og så får han gode kort, og på baggrund af, hvad han har foretaget sig i løbet af første halvleg, er det simpelthen også på sin plads. Og første Vejle-spiller, der bliver noteret. Laudrup, der finder Thomas Rytter. David Nielsen i feltet. Og kommer Peter Nielsen til. I kamp med Henrik Fie. Hurtigt på fødderne der. Rytter ligger god. En god position. Det er Laudrup, der får den. Og Hemmingsen lægger ind til skud. Og udmærket fra hans fod. Holdt nede, og så Carsten Hemmingsen.
Laudrup kalder på aflevering. Det er symptomatisk for mange af FCK-pasningerne. Ligger ikke helt præcist. Og vi tager fat på det sidste minut nu. Og det der mærker er første halvleg. Laudrup og frispark. Måske røg den billige kategori begået af Jens Madsen. Og indtil videre har hjemmeholdets dødboldsituationer ikke ligefrem været prangende. Jeg ser, at der kommer bedre momenter nu. Der er faktisk 21 spillere op på den samme banehalvdel. Så det kan godt blive til en tilfældig chance. Lidt nedfald måske. Laudrup altså, og der lægger den. Godt ryk der fra Piotr Hahn, og godt skud. Vi har i hvert fald forsøgt sig mere fra distancen det sidste kvarters tid. Og netop nu tager vi fat på det, dommeren har lagt til, dommer Sten Petersen. Vi kan fastslå altså, at Vejle er foran med 1-0. Og konklusionen må også være, at FCK-spillet har været, det er som om der ikke har været sammenhæng mellem kæderne. Man kan sige, at de tre op foran skulle måske sprede en lille smule mere ud, så man dækker hele banesbredden, så Tutti og David og Brian ikke kommer for snært ind i midten, så det bliver for let for Vejle-spilleren, der ikke. Vi ser jo hver gang, Brian har været ude helt ude i venstre side eller helt ude i højre side, så har han jo kommet ned og fået lagt nogle gode afleveringer ind over. Det man godt kunne ønske sig en gang imellem, at Brian, han måske var lidt mere selvisk, hvor han prøver selv at afslutte. Det har han ikke gjort, indtil videre i hvert fald. Det kan ikke er en af dem, der tager hatten af for Vejles indstilling, for deres evne til at få lukket af for FC København i dag. Første halvleg i hvert fald. Utrolig god holdindstilling hos de jyske gæster. Og så kun en rigtig stor chance til FC København i, indtil videre i hvert fald. Og det er også knæbet gevaldigt. Og får lagt bolden ordentligt ind i feltet, og så med indlæggende. Og på den baggrund, Christian, kan man vel ikke ligefrem sige, at det er pivet ufortjent? Nej, der er jo ingen tvivl om, at FC København har været det hold, der har haft bolden mest. Så kan man så sige, at rent chancemæssigt set, tror jeg nok, at Vejle har haft de største. Det har de, og de fører altså 1-0 på det mål, som Claus Frandsen fik scoret, og det var altså allerede efter det første minut, og vi kommer ikke udenom, at det var efter lidt kort nede i FCK-forsvaret. Det vender vi tilbage til om et lille bitte øjeblik. Nu skal vi lige have en kort pause her fra park. Dad, have you heard? Now those crazy Scandinavians are selling fresh baked bread at their gas stations. Bread? Yep. Who's gonna buy bread at a gas station? The Scandinavians, I guess. The day I start selling bread is the day that man walks on the moon. Nu bager vi selv på Statoil hele dagen. Lige nu får du et fransk kampagnebrød for kun 10 kroner. Samling af de allerstørste hits med blandt andet Celine Dion, Madonna, Backstreet Boys.
Super 4. Tændrøret med den effektive gnist. Giver din bil en bedre start. Forbedret acceleration og roligere motorgang. Vælg Bosch Super 4. Endnu et kvalitetsprodukt fra Bosch. Dirk Passers bedste, sjoveste og største. Nu samlet på én CD. Eddie Murphy er tilbage. Frækkere og sjovere end nogensinde før. Is that the biggest bite you've ever seen? Stop talking to me! Sorry. Eddie Murphy, Dr. Dolittle. Køb Dr. Dolittle på video og få biografversionen plus en version med dansk tale på samme kassette. To hold har stadig drømmen. Drømmen om triumf på Wembley i London. En drøm, der kan gå i opfyldelse for enten Tottenhams eller Leicesters spillere. Se den engelske Liga Cup-finale, Leicester mod Tottenham, søndag kl. 20 på 3+. Ja, så er vi tilbage her i parken, og Christian, nu har vi snakket en del om FCK, men Vejle, fuld kredit til dem, må man sige på baggrund af den første. Det, der meget disciplin. Overrasker mig utrolig meget, det er, at Frandsen har været så boldsikker. Selvom han flere gange har ligget helt alene op foran, har han fået bolden, tæmmet den, ventet på, at nogle af Vejle-spillerne kommer op. Så er jeg utrolig imponeret over Alex Nørling, Peter Mikkelsen og Peter Christiansen og Henrik Fie, der har lavet et fantastisk stykke løbearbejde. De er jo både helt med tilbage, og så lige så snart de har en mulighed for det, så kommer de med op og støtter Frandsen. Jeg synes, der er en kollektiv flot indsats af Vejle. Og lad os lige prøve en gang at se på Claus Frandsen, der så scoret målet efter det første minut. Lad os gætte til den. Christian, ja, det er et godt spil, men det er også dårligt forsvarsspil. Ligesom. Men der kan du se igen, som vi har snakket flere omgange lidt senere på kampen også, at Frandsen har fået for meget plads, når man tænker på, at han ligger alene fremme. Så må der være konstant en FC-spiller, der markerer 100%, og så må Piotr Haren have en lille smule dybde. Her ser man både, at der er ikke rigtig nogen, der markerer ham, og Haren kommer en lille smule for sent. Og vi ser den her. Og så er det godt sparket. Ja, det er nemlig meget koldt, ja. I virkeligheden er Claus Frandsen en mand, der måske ikke ligefrem buner af selvtillid på baggrund af, at han faktisk næsten ikke har scoret et mål, eller det er nærmest et år siden, han sidst scorede for Vejle og øvrigt kun hans andet mål i dag. Men nu skal vi lige have lidt reaktioner. Vi har Christian Lønstrup og Henrik Larsen klar med hos Jakob Frisand. Værsgo, Jakob. Christian Lønstrup, ude med en fiberskade i dag. Hvordan vurderer du første halvleg? Det er klart, at vi får noget af en chokstart i og med, at vi kommer bagud efter en minut. Men efter det mål, så mener jeg, at vi styrer kampen fuldstændig. Det er spil til et mål. Det er svært, fordi man ser et Vejlehold i dag, der trækker ned og spiller i feltet med 11 mand bagud. Så det er svært at løsne op, men man må bare arbejde videre med det. Vi har set, at FC København har skiftet til en firekæde i dag. Er det det, der udlyser målet, at der simpelthen ikke er, der bliver ikke snakket nok? Ja, det er klart, efter den her uge, vi har haft, vi har fået en ny træner, og der er sket en masse ting, så det er klart, så har spillerne lidt nerver på, og man er måske lidt nervøs i starten, og det udmynder sig i, at de får en score så hurtigt. Det er lidt svært at sige. Det kunne godt være en af grundene. Hvad mener du, at Kim Brink skulle lave om, hvis der skal laves noget om til anden halvleg? Jeg mener ikke, man skal lave så meget om. Jeg synes, som jeg sagde før, at jeg spillede en rimelig første halvleg. Det handler om at blive ved med det pres, de lægger, og så spille en kontrolleret offensiv, og så lukke af derhjemme. Og med indsyn til dig selv, hvornår regner du med at komme tilbage på Københavns hold? Jamen, jeg spiller næste kamp på hjemmebane om 14 dage. Tak skal du have. Ja, hvorvidt vi er enige heroppe under taget på parken, det kan de høre om et lille øjeblik. Vi skal lige gøre endnu en lille kort pause.
savner særlig meget, så find dem på oplysningen. Share the fun wherever. No stress. Ren afslapningsmusik med nogle af verdens største kunstnere. Stress. Den bedste CD mod stress. Se her, Svend. Nå, har du nu også fået computer? Nej, det er min nye opfindelse. Den får alt til at modne 100 gange hurtigere. Det er nye tider, Svend. Man lægger det ikke i her. Og vups. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle bruge maskinen til klovborg. Til min klovborg? Ja, ja. Jeg troede, du var klar over, at en klovborg skal vendes og drejes og læres og modnes i mange uger. Men vi vil jo bare... En klovborgost tager den tid, en klovborgost skal tage. Hvor længe skal jeg ligge her? Gentag efter mig. En klovborgost tager... En klovborgost tager den tid, en klovborg... Kodimagnyl er et stærkt valg, når du har smerter. Og nu kan du få en ny forbedret Kodimagnyl, der er glat og synkevenlig. Kodimagnyl. Et stærkt valg. Duran Duran Greatest. De største hits med Duran Duran samlet på én CD. Greatest. Hit på hit. Journalist Peter Müller kommer på sporet af en historie, der kan koste ham livet og verden sin frihed. Fri Germany! Fri Lider! Se John Voight i Odessa-kartoteket i aften kl. 21 på 3+. 3+ præsenterer et nyt og enestående program for alle bokseinteresserede. For hele verden får du boksenyheder, de store navne og de store kampe. 3+ tager dig til ringside, et must for alle bokseinteresserede, tirsdag 21.50 på 3+. Ja, Vejle altså foran med 1-0 her i parken efter første halvleg mod FC København. En af de spillere, der ikke har haft indflydelse på den stilling, det er FCK's Henrik Larsen. Han er røget fra en startopstilling mod Brøndby og helt ud blandt tilskuerne i dag. Vi skal høre, hvad han har at sige til det. Værsgo, Jakob Friis. Henrik Larsen, du spillede sidste uge mod Brøndby. Ny træner, nu er du helt ude. Hvor kan det være? Jamen, det er meget nemt. Jeg har en fiber i den ene balle, så det giver sig selv, at man så ikke er med. Jamen, altså, er lidt af en risiko at tage og sætte dig på bænken? Jeg er ikke på bænken. Du er slet ikke. Så det er der ikke så meget i. Altså, der er Claus, og der er Martin B. Larsen, og så er Morten Falk på bænken i stedet for. Nå, det vil sige, at du har bare træningstøjet på for at følge gutterne? Ja, ja, til for at bakke lidt op omkring det hele, og det har vi brug for i anden halvleg i hvert fald. Tak skal du have, Henrik. Ja, man kan så næsten faktisk til at sige, Christian, at hvis Larsen har en fiber i ballen, så må det være en stor fiber. Ah, undskyld. Ah, det var det var ikke pænt sagt, Carl. Undskyld til Henrik Larsen herfra, men derudover så skal vi lige ned og have endnu en reaktion nede fra linjen. Jeg har en fornemmelse af, det er Kjeld Bornegård, den assisterende træner i Vejle, vi lige skal anslutte med. Kjeld Bornegård, 1-0. Flot første halvleg, godt kæmpet. Skal der ændres til anden halvleg? Ja, der skal ændres meget. Altså, vi får jo en drømmestart, men stort set fra første minut, så stiller vi os også alt for langt ned. Vi vil meget gerne meget højere op.
Så vi ser lidt, det er en langsom død for os, hvis vi bliver stående for meget nede foran feltet. Så vi skal højere op, og så synes jeg også, der er mange tegn på, at de stadigvæk er lidt skrøbelige nede bag i FCK. Det skal vi udnytte. Er I egentlig ikke lidt overrasket over, at I er kommet frem til nogle rimelig store chancer? Nej, det synes jeg ikke. Der er ikke noget nyt fra de tidligere kampe i den sæson, vi har spillet. Der har vi også haft mange chancer, så det er vi ikke overrasket over. Tak skal du have. Ja, dermed så fik vi også lige en kommentar fra Kjell Bornegård. Og ja, jeg tror ikke, vi når flere højdepunkter, for jeg kan se sådan ud af øjenkrogen her, at spillerne de er ved at være klar til anden halvleg, så det vil naturligvis også herop. Og kort og kontant, Christian, hvad tror du, FCK'erne har funderet over snakket om i forbindelse med pausen? Altså, der er ingen tvivl om, at det spil, FCK har haft i første halvleg, og hvis Vejle bliver ved med at gå for langt tilbage, som Kent Bordinggaard ganske rigtig nok siger, så på et eller andet tidspunkt, så skal FC København score, den kommer måske allerede der. Det kan godt være, det er Brian Laudrup, og også Tony Hilsson, og det er Laudrup selv, der afslutter for første gang. Ikke gang. Måske har Laudrup også fået besked på at gå ind og forsøge lidt mere selv, som vi jo også var inde på. Så man kan sige, at Laudrup er en fantastisk fodboldspiller, men i gang med kunne man godt ønske, at han var lidt mere selvisk og selv prøve at lave nogle mål. Det jeg godt kunne ønske mig her i anden halvleg, det var, at de tre angriber fra FCK søgte ud, så man spiller det spil, som man gerne vil spille nede i Ajax, hvor man de steder har en venstre ving og en højre ving og en mand i midten, så man får spredt Vejles forsvar lidt ud, og så Peter Nielsen så kunne komme op og støtte den mand, der var i midten. Ja, for der har sandt for døden manglet folk, der kom løbende i hullerne her. David Nielsen finder hullet. Ny mulighed til David Nielsen, men han er meget, meget længe om at få kontrol. Jeg får det faktisk ikke over bolden. I virkeligheden situation. Og lige den fra første halvleg af hans hulebånd var det her nok lidt sværere at håndtere i virkeligheden for David Nielsen, fordi den kommer poppende. Og i sidste instans, Claus Eskildsen, der forhindrer FCK's topscorer i øvrigt, David Nielsen, i at komme til fadet. Laudrup er hurtigere end Henrik Fie her. Og fælles med hælen. Der er noget det rigtige for FCK'erne. Bare ikke afleveringen fra Niklas Jensen frem mod Tulli Jønsson. Og det er nærmest ikke engang med hælen. Det er med indersiden. Han afleverer det her. Brian Laudrup. Hvad har han nu til os? Og starte godt. Der er ingen tvivl om, at FCK laver et kolossalt pres på Vejle nu her de første 10-15 minutter. Okay, det bedste. Der er stadigvæk mulighed for at stemme på. Og dermed kommer vi på trakten til at vinde med det attraktive onside-spil. Og slider sig fri her. David Nielsen, der har søgt lidt dybere tilbage. FCK'erne. Det er også som om de har aftalt at gøre brug af banens bredde i højere grad, end de gjorde i første halvleg, synes jeg. Så vi gør det her. Aflevering fra Hemmingsen over til Thomas Rytter. Så er der langt til den nærmeste medspiller. Tony Jensen godt op. Og Erik Bøje, så at sige, godt ned. Så det ud som om Kalle Fabius har fået en lille forstrækning eller en lille lyskenskade.
Og det kan blive en alvorlig handicap for Vejle, for han har udført et fantastisk stykke arbejde. Vi har midtbanefolk siddende på bænken, men måske ikke så defensive. Stærke defensive, som Kalle Fasius. Der sidder Jan Sørensen, der muligvis kan gå ind på midten. Og så er der svenske Jesper Ljung. Fasius er en af dem, der virkelig har udført et kolossalt stykke arbejde. Så er der også David Nielsen nede efter at skrubbe. Man kunne forestille sig, at du sendte Dan Sørensen ind i det bagerste forsvar, hvis de er nødt til at skifte Kalle Fasius ud, og så rykke Jens Madsen lidt længere frem. Ja, så i næste kæde. Så ødelægger man måske også rytmen lidt, fordi Vejle forsvar har jo i princippet stået rimelig godt, ikke? Men nu kan vi se, at Kalle kommer tilbage igen, og det er spørgsmålet, hvor slemt det har været. Det er altid farligt, når man har spillet så lang tid som nu. Man spiller næsten 50, næsten en time, og forsvaret står. Hvis man så lige pludselig skal ændre nede bag, så er det nok bedre bare at ændre på den plads, hvor der har været en mand, der går i stykker. David Nielsen. Peter Nielsen, og der Thomas Rytter igen spreder det spillet bedre ud. Det går i første halvleg. Og helt som forventet. Første 6-7 minutter anden halvleg. Et massivt pres ned mod Erik Bøjes mål. Sådan vil det blive ved. Laudrup går et hurtigt taget frispark. Thomas Rytter var egentlig også med på nødderne der. Rutineret af Henrik Grisum her. Og vi ser fodboldkampe, hvor det ene hold forsvarer så massivt, som Vejle gør, og det andet angriber går hen og bliver voldsomt velspillet. Og det kan man heller ikke sige, at opgøret her er indtil videre i hvert fald. Det er jo svært, når det ene hold lige så snart de har mistet bolden, stiller sig med 8-9 mand bag bolden, så er det svært at spille fodbold. Men det må FC København forvente, at de fleste hold, der kommer her i parken, med den styrke af FC København her, være en lille smule bange for dem, og derfor vil de tage deres forholdsregler og prøve at spille med mange mand bag bolden. Og Vejle er nødt til nu at udskifte Kalle Fasius, og det bliver som ind på Dan Sørensen, der får spilletid. Dan Sørensen, der brækkede kravbenet i allersidste kamp i efterårssæson i opgøret mod AB, og derfor ikke er helt oppe i omdrejninger endnu. Han kommer ind til sæsondebut. Og det passer vist ikke helt. Jeg mener også, han blev indskiftet i opgøret mod Lønby. Men Dan Sørensen er altså på banen. Peter Christiansen ude med riven herover for Thomas Rytter. Så er det grundigt. Det er farligt. Det er egentlig okay hovedstødsforsøg her fra FCK. Fra Hemmingsen. Vejle er nødt til nu, Carsten, at prøve at komme op på banen. Hvis de ikke kommer op på banen, så går det her galt. Så er der slet ingen tvivl om, at FC København på et eller andet tidspunkt vil score. Det er en god fart på afslutningen, Carsten Hemmingsen, selvom han er presset. Ja, nærmest det både er med- og modspillere her. Så er det Jønsson. Meget stærkt forsvarsspil her. Han netop indskiftet Dan Sørensen. Det ser ud som om han er trådt direkte ind på midtbanen. Det er ham, der har bolden her. Han har god energi, kan man se. Der slog han sig.
var inde på, Falsius er så udgået, og det var, som vi også var inde på, en lyskeskade. Det ser ud som du sagde lige før, at man sætter Dan Sørensen ind på nøjagtig samme plads og samme opgave, som Kalle Fabius har. Fordi man ikke vil bryde den firebakskæde, som har spillet ganske udmærket. Det synes jeg også er klogt, fordi hvis man begynder at rokere rundt nu, så kan det godt give lidt panik i Vejle forsvaret. Som vi lige reklamerede for, så er der naturligvis onside på søndag på TV3. Fra 19-20, hvor der er fuld dækning på Faxe Kondi Ligaen. Og dagen efter livekamp Silkeborg Brøndby og efterfølgende masser af fodboldindslag, fodboldsnak. Røde fodboldflade på 3+, som nu ligger hver mandag. Og Rytter, der får en ordentlig en over anklen her af Claus Frandsen. På 10 minutter af anden halvleg, FCK i stand til at skabe en enkelt rigtig farlig afslutning, der Laudrup tog sagen i egen hånd. Der er Frandsen her, og så fik gul kort og frisparket mod Thomas Rytter. Og så kommer der, og det gør der så ikke alligevel, en rigtig overlap. Det er Risum til Claus Frandsen. Og farlig boldtab fra Vejles målscorer i kampen, Laudrup. Sender Hemmingsen afsted, David Nielsen er med. Der ligger kun Tore Jønsson ind i feltet, så David er nødt til at holde på. God send. Der er ikke specielt overbevisende aflevering, men Laudrup får alligevel fat i. David Nielsen igen. En at trykke af. Tøver her. Så er det begyndt forfra. God højde på indlægget denne gang fra Laudrup. Niklas Jensen. Også ja, det er god højde på. Der mangler lidt konsekvens der for David Nielsen. Ja. David kunne godt være lidt selvvis der, så spark på den. Det så være mere udfordrende i sit spil her. Spørgsmål om Vejle kan blive ved med at være så løbestærke, så de både kommer lidt mere frem og kommer helt tilbage hver gang. For ellers bliver det helt klart de næste 35 minutter, det bliver et spil til et mål. Og så burde FCK på et eller andet tidspunkt score. Men stadigvæk, Christian, de har ikke været voldsomt farlige, må vi Nej, men det er sgu svært at være farlig, Carsten, når der er en 7-8 mennesker foran hele tiden. Så skal det nogle gange komme på en eller anden tilfældig eller en eller anden fejl, teknisk fejl for en Vejle-spiller, hvor så der lige pludselig er en FCK. Fri, ikke? Jeg får det ikke lov, men David Nielsen får lov. Der var konsekvensen. Der var måske ikke så meget evne til at udføre detaljen. Og når man nu hører Kjeld Bordinggaard i pausen sige, at Vejle skal langt frem, så er det ikke fordi, at de bevidst vil gå baglæns. Det er simpelthen fordi, FC lige i øjeblikket presser dem tilbage. Jesper Mikkelsen. Han er hurtigt op der. Jesper Mikkelsen er meget, meget energisk. Men der ser vi Piotr Haren udføre sin rolle på holdet. Og han skal rydde op efter de øvrige. FCK har tre reserver til opvarmning i øjeblikket. Claus Nielsen, midtbanespilleren, Morten Bell Larsen, og så er der også Morten Falk. Morten Falk, som man egentlig godt kunne forestille sig, kunne blive kastet ind og smidt frem og skabe noget i luftrummet nede i Vejleforsvaret, selvom han egentlig er en defensiv spiller. Det er set før, under Kim Brink i hvert fald. Ja,
Ah, det er nok for tidligt at sætte Falk ind på den måde, man allerede skal begynde at spille med høje bolde. Det skal man gøre de sidste 10 minutter kvarter, hvis det er, Carsten. Er det set før? Jamen ikke så tidligt. Er det Henrik Fee? De har en tendens til Vejle at miste bolden hurtigere, end de gjorde det i første halvleg. Kommer dermed til at løbe en hel del forgæves, men her er de fat i den igen. Peter Christiansen. FCK'erne markerer ganske tæt. Op igen. Tore Jensson. Det bliver trampet bagfra af Claus Eskildsen. Som vi muligvis kunne høre, aftens tilskuertal 10.051. Det er simpelthen ikke overvældende, synes jeg, i betragtning af Laudrup er på hjemmebane for første gang. Jamen Nielsen godt op. Spiller med et godt hovedspil. David Nielsen. Siger du det med Morten Falk før? Man kan sige, at FC København har jo rigtig gode hovedspillere frem. Todi er jo fantastisk på hovedet. David Nielsen går godt op, som vi lige har set her, ikke? Jeg tror, at FC skal prøve at forsøge at komme lidt mere ud over kanterne og komme ned bagfra. Og det gjorde de faktisk i starten af anden halvleg. Glimrende, men det er ligesom om, at nu er Vejle ved at komme lidt med igen. Og her er noget, der kan gå hen og blive farligt. Det er Alex Nørlund, der fører bolden frem. Alex Fie ligger fuldstændig uddækket i modsat side, men Nørlund kan ikke rigtig få bolden over til højrebenet der og afleverer. Og stadig kontra mod til FCK. Så skal der mere fart på Peter Nielsen. Stadig på tværs til Rytter. Laudrup. Godt drejet ind der ellers af Laudrup. Det er ikke taklinger, der mangler i kampen, og det er heller ikke frispark. Det er jo et begået her. Og Vejle i øvrigt lægger an til at fortsætte deres anden indskiftning. Det er Kasper Dalgas, der skal ind. Og det skal han. Ja, en meget naturlig udskiftning. Fransen har lavet et fantastisk stykke arbejde. Løbearbejde op foran mange gange helt alene. Og nu kommer Kasper Dalgas ind, som er utrolig hurtig. Ikke så teknisk stærk som Fransen, men til gengæld meget løbestærk, og det kan der blive brug for nu, hvis FC København spiller meget offensivt, så kan der opstå et hul, hvor Kasper Dalgas skal løbe igennem. Og så kommer en med ryg nummer 20 i stedet for målscorer Claus Frandsen. Og det er sådan en skiftning af Fasius. Undskyld, Dan Sørensen, der kommer ind fra Fasius direkte på positionen, så er det samme tilfælde med Dalgas, der har bolden her. Lige ind og lægge som manden på top i stedet for Claus Frandsen. Og så på ny fornuft ned fra træner Ole Fritzen, der ikke vil bruge her alt for meget rundt. 63 minutter er der gået. Og faktum 1-0 til Vejle. Udmålsgået for 62 minutter siden. Dalgas igen. Meget god til at få tiden til at gå i hvert fald. Og Tulle Jønsson. Så den i gear. Ken Scholz. Jeg tror det er første gang. Han kører med frem i angrebet. Og så positionen i midterforsvaret. Han kører videre frem. Og nu er den så igen sat i bakgear for ham. Han er tilbage på forsvarsposition.
Men det er ligesom inden for de sidste 2-3 minutter, der er Vejle kommet de der 10 meter længere frem. Her er det Jesper Mikkelsen, der forsøger at finde Dalgas, som finder Henrik Fie. Mulighed for skud, tror jeg. Godt læst af Thomas Gill, den situation. Peter Nielsen. Rykker godt fri, så er Niklas Jensen fri ude i venstre side. Peter Nielsen plejer at have overblik. Han skyder selv. Og Niklas, som vi ser nederst i billedet, brokker sig over, at Peter Nielsen ikke afleverer til ham. Og det burde han også have gjort. Ja. Inden han tager den sidste dribling, skal han spille den ud til Niklas. Og så sæt fortsæt ind i feltet, så skal Niklas komme midten bag om forsvaret, så Peter har mulighed for at komme ind. Nielsen. Og Sønder Aflevering ikke ligger lidt bedre, men Tulli Jensson alligevel på bold. Frispark. Skal den gode for. Der har været mange af dem. Han obstruerer. Og dommer Sten Petersen har fuldstændig ret. Tulli. Men dog. Straffen skulle have været skærpet i form af et gult kort til Claus Eskildsen. Vi får frispark. Farlig en af skuddet for Niklas Jensen. Og en vældig aflevering. Kaldbøje er sikkerheden selv. Han spiller fornuftigt, spiller sikkert. Fister den til hjørne. Og billeder, der meget glimrende illustrerer det skru. Niklas Jensen er i stand til at give bold. Men der er Jørgens Bak i højre. Laudrup tager. Og der er jo det venstre. Og så dejligt en af skuddet Jørgens Bak for Laudrup, som er utrolig færdig for forsvaren at få fat i. Man ser, at Carsten Hennings, der er lige ved at komme op til den, snitter ham. Nej, det var Miu. Og skal der skiftes ud hos FCK, så er det altså ved at være tid, hvis indskifterne skal have noget, der ligner en chance for at sætte deres præg. Jeg tror, at Martin B. kommer ind nu, Carsten. Hvor man vil forsøge at komme lidt ud over kanterne, ikke? Lidt frispark. Og advarsel til Alex Nørlund. Tredje var en enter. Og for gul, de to foregående. Claus Frandsen. Og Henrik Fee. Det gule kort er god nok. Han har fat i armen på David. Og måske, hvem ved, en mulighed for Lars Højer. Han tager sit karakteristiske, meget, meget lange tillæg. Og fordi Jesper Mikkelsen løber frem samtidig med Lars Højer, lægger an til at gå til bold, så falder der gule kort, og det er ikke Jesper Mikkelsen, det er Kasper Dalgas, indskifteren. Og det er noteret. Det synes jeg egentlig også er okay. Man må ikke forstyrre en spiller i tilløb til bold. Nu er det lidt specielt med Lars Højer. Han tager så lang frispark, så i princippet har Kasper Dalgas lov til at stille sig ind i hans løbebane, så længe han er 9,15 meter væk. Og det er det nu. Og højere præcision. Også på ny. Bombesikkert. Erik Bøje. Han er en utrolig dejlig, rolig målmand, Erik Bøje. Han en stor sæson sidste år. Og ser ud som om han fortsætter nogenlunde i samme takt. Og der er frispark igen. Og spørgsmålet er, om Vejle får lov at slutte kampen med de 11 mand, der er på banen nu, tror jeg. Vi har lavet mange dumme frispark. Det er ret præcis midtvejs i anden halvleg af FCK'erne. Og Kim Brink har tiden imod sig. David Nielsen godt op. Link til at følge efter. Peter Nielsens tur. Godt indlæg fra Niklas Jensen. Så kommer den væk fra Peter Christiansen. Det garanterer jeg for. Nu ligger FC København utrolig pres på Vejle igen. Og Vejle kommer næsten helt ned og står nede i egen straffefart felt. Det
altså. Det har været et generelt problem af indlæggene, afleveringerne ind i feltet. En lille smule højde faktisk. Ja, Carsten, en lille smule længere ned over kanterne, inden man sender den ind. De bolde, der kommer sådan lidt skråt ind, er dejligt mad for en forsvarer helt væk. Men hvis du er lidt længere nede, så kommer de næsten ind i 90 grader, så er det svære med at gøre. Så er det god boldkontrol. Og igen, Vejle-spillerne markerer tæt. Hvad skete, siger Rizzo? Spassen. Ligesom forsvarskollegerne. Claus Eskildsen, Scholz og Rizzo. Har spillet meget, meget sikkert. Opbakning fra de 10.051, eller i hvert fald langt hovedparten, der vil være særdeles massiv. Det er lidt ballonfodbold lige i øjeblikket, hvor FC måske skulle begynde at organisere spillet lidt og få den over kanterne. I stedet for at få en hel masse luftbolde, hvor Vejle forsvarsmæssigt set er rimelig stærke. En utrolig fin stemning, til trods for FCK'erne. Og så nede med et enkelt mål. God opbakning for tilhængerne. Ja, du fik jo også opbakning for dem i dag. Du fik buket blomster sendt hjem. Ja. Det er flot. Jeg var så heldig, at lige inden jeg tog hjemmefra og sendte FC supporters mig en stor buket blomster og sagde tak for den korte tid, jeg har været her. Ja, det var jo 75 dage. Jeg ved ikke, om det er en ny rekord. Nej, jeg tror... Er den negative side? Nej, jeg tror det faktisk ikke, at Jan Jacobsen havde ansvaret for B93 et par dage i efteråret, så... Ja, okay. Han overlagde posten til Peter Gran. Efter... Det her havde... fyret foregående træner. Dødboldsituation, som Vejle måske kan lukrere på Peter Christiansen. Der skal tage. Vi har fået et par af de høje folk med frem. Der er blandt nummer 17, Jens Madsen. Og Claus Eskildsen med nummer 22, der får den der. Hurtig affærdighed af Nørlund. Og godt skud. Og god redning af Thomas Gild, der ikke har mange grønne i deres sekunder at reagere på, men konsekvent afsluttet og i virkeligheden den farligste mulighed, vi ser i anden halvleg. Peter Nielsen taber bolden, og der ser man, hvordan moderne fodbold i dag, en enkelt lille personlig fejl, kan meget let blive afstraffet. Og Thomas Gehl reagerer hurtigt ind på sin streg. Og chancen er faldet efter 27 minutter af anden halvleg. Det er der kommer en til, inden vi får en FCK-udskiftning. Martin P. Larsen er klar på linjen. Nu får ophold i spillet. Her får vi på banen nu. Det gør vi i stedet for David Nielsen, der heller ikke ligefrem har haft nogen hypervellykket aften mod Vejle. Til Peter Larsen. Og med fra starten mod Brøndby, så kan spiller i højre side. Det er lige spændende at se, om han bliver placeret nogenlunde samme sted. Det tvivler jeg lidt på, Christian. Jamen Martin er jo en gammel angriber. Så umiddelbart, når man ser de direktioner, der bliver givet nu, så skal Peter Nielsen lidt mere over i højre side, og Martin lidt i venstre side. Og så skal de vel komme bagfra og støtte Brian og Todi. Men stadigvæk synes jeg, at FC København skulle have noget mere bredt i deres angrebsspil. Og så ikke ens betyder, at man spiller bolden ud i kanterne. Men spillerne løber ud i kanterne og beder om at få bolden. Jeg så ude fra billedet, var Peter Nielsen anerkendte klappet ud mod hjemmepublikummet for den opbakning, det giver på en aften, hvor det måske ikke kører optimalt for hjemmeholdet. Og kampens bedste spillere, de kan nå det endnu. 95-50, 2-33. Det er meget enkelt, bare at stemme på, hvem de synes. Og det er ikke tæller, der stemme på Christian Andersen. Nej. Thank you.
Hemmingsen. Derudfra skal den komme, ja. Det er Martin B. netop, der har søgt derude. Peter Nielsen. Det bliver ikke til så meget. Og umiddelbart så er jeg måske lidt skuffet over Peter Nielsen og Brian Laudrup ikke får det til at køre bedre, fordi det er to spillere med en meget hurtig opfattelse af, hvordan man spiller fodbold. Jo, men Carsten, som jeg har sagt til dig flere gange, det er utroligt svært at spille igennem midten, hvis Vejle hele tiden er nede med 8 eller 9 mand. Og det må man sige til Vejles rugprocent, om man kan kalde det negativt. Det er jo som fodbold er i dag. Skal man brydes igennem sådan noget som det der, så skal det gå utroligt stærkt. Og så skal der være nogen, der løber i døde frie områder ude i siderne, hvor man kommer bagom forsvarerne og kommer ned. Ja, muligvis det. Martin B. Larsen byder på her. Der er noget, der er rigtigt. Det kan godt blive et frisk boost. Indskiftning af Martin B. Martin er en utrolig lovende spiller. Og selvom han er næsten 91 langt, og ja, han faktisk spiller med et godt antrit her. Sole Jønsson, vi ved, at han også har et antrit. Og Laudrup. Han ser to mand af det igen, det kan godt. Tre mand nærmest. Situation vi har lige før, Carsten, hvor Brian sætter to mand af og virkelig laver nogle dejlige driblinger. Der kunne man jo godt tænke sig, at han afsluttede med et hug med venstrebenet. Han er trods alt næsten helt inde i strafbarkfeltet. Og Henrik Fien. Og også til tælling. En enkelt gang i første halvleg. Og er det igen her efter en takling, der kom for sent fra Niklas Jensen. Nok dem, der efter kampen i aften vil anklage Vejle for at være destruktivt spillende. Mange frispark, meget defensivt, men en del af forklaringen er altså også, at de er trængt tilbage på egen grønsvær. Jeg synes også, at Vejle har gjort det, at jeg tror ikke, at de bevidst vil spille defensivt. Men specielt de første 20 minutter her i anden halvleg ligger FC København så stort pres på Vejle, så de er tunge tilbage. Jeg synes, de gange, at Vejle har forsøgt at komme op, det er jo ikke sådan, at de bliver stående dernede. De har bare lavet fantastisk løftestykkearbejde, hvor de både kommer frem og kommer med tilbage. Og der synes jeg, at Vejle kollektiv i dag har været indtil nu i hvert fald fantastisk løbearbejde. Og på den baggrund skal man måske ikke blive overrasket, hvis trætheden begynder at sætte ind her med 13 minutter igen. Og mulighed under opsejling. Og der er det af. Når ikke at kunne bruge sig noget fra bolden, har været ude over mållinjen. Og målspark til Erik Bøje. Lars Højer. Ja, den var altså ikke udenfor. Og det er jo helt korrekt, som du sagde lige før, Carsten. Det er et spørgsmål om de sidste 12 minutter, om Vejle virkelig har ressourcer til. Og det krævende stykke løbearbejde, som de laver. Men det er jo sådan mange gange, når man fører med en enkelt, så har man lidt flere kræfter, end man ville have haft, hvis man var bagud. Og nu får de om et lille øjeblik fornyede kræfter på banen i form af tredje indskiftningsmulighed. Jesper Jung, svenskeren, den svenske midtbanespiller, skal ind, og så kunne det godt tænkes at være en Alex Nørlund, der bliver plukket ud. Okay. Der har vi en lille batalje. Carsten Hemmingsen deltager, bliver vist ud. Bare gul kort. Så vidt jeg husker. Nej, det har han ikke engang fra første halvleg. Men Hemmingsen, det er jo ikke første gang, at han bliver vist ud mod netop Vejle. Det skete også i maj 97. Og nu altså igen exit. Noget, der hænger sammen med de frustrationer, som præger FCK-spillerne, fordi de er bagud 1-0 og ikke rigtig kan få det til at glide. Det er garanteret. Og Flemming Østergaard, som vi har, som lidt tåget billede. Men meget, meget
bekymrede mine. Og lad os se, hvad der sker her i duel med Claus Eskildsen. Han spytter, ja, og dermed gør han det ordentligt købet lige foran Sten Petersen, og der er, det er jo helt kun én vej der, det er ud. Det er beklageligt. Der kan man sige, der er det fantastiske slowpedaler, som man har her. Den er svær at bortforklare. Det må man ikke gøre. Og uprofessionelt. Ja. Samtidig. Det er jo klart, at FC København spiller måske en lille smule frustrerende lige nu. Men det er jo utilbegiveligt. Jeg kan egentlig også godt forstå, at Claus Eskildsen er tosset på Hemmings, når man ser taklingen, der fører til bataljen. Jesper Mikkelsen er mand, der går ud småskadet. Og så er det Jesper Ljung, der kommer ind. Han spiller hen i Helsingborg. Det der, ja, det er simpelthen for meget af det gode. Det kan man ikke. Det er spændende, om man kunne forestille sig, at det giver mere end 2 dages karantæne. Man kan sige, det var godt, det ikke var en svensker. De bruger snus. Det var vi jo også lidt inde på, Christian, er det lignede en kamp med udvisninger, men det lignede egentlig mest en kamp, hvor Vejle ville slutte med 10 mand, men de kan selvfølgelig nå det endnu. Jo, men der kan man jo så sige, Carsten, det er okay, hvis man eventuelt bliver vist ud, fordi man laver en hård takling eller takler lidt bagfra. Det er jo, som spillet udvikler sig, men det er ikke, man må ikke spytte en modspiller uanset hvad. Så man kan sige, at udvisningen er helt korrekt, og dommeren står også meget tæt på. Og det blev så ikke Jesper Mikkelsen, men derimod Peter Christiansen, der går ud og viger pladsen til Jesper Jung og Claus Nielsen, der kom på banen nummer 24 fra FCK i stedet for Niklas Jensen. Her er Laudrup. Og får det optimalt ud af det i form af Jørgens Park. Nielsen tilbage til Laudrup. Godt indlæg. Med hættet væk af Jens Madsen. Jens Nørlund, der får den. Og sender Dalgas afsted. Peter Hahn plejer at være hurtig. Gør et godt stykke opdækningsarbejde her. Og frispark begået af Peter Hahn. Der mangler 8 minutter plus tillægstid, og det skal nok være en del på baggrund af alle de ophold, vi har haft i spillet. Også på baggrund af mange indskiftninger. 4 Vejle spillere ind i feltet. Det er ikke nok. Det bliver spændende 8 minutter nu. Og man kan se, selvom FC København kun er 10 mand efter Carsten er blevet vist ud, så spiller man stadigvæk med 3 mand på toppen med Brian og Tutti og Martin P. Og dermed kan man i endnu højere grad forestille sig, at FCK vil gøre brug af lange afleveringer. Der er ikke så mange midtbanefolk tilbage at spille op med. Rigtigt der fra Vejle. Henrik Fie har udført et kolossalt stykke arbejde i højre side hos Vejle. Jeg synes faktisk, at alle midtbanespillerne fra Vejle har gjort fantastisk løbervold. Og Brian Laudrup har vi i billeder, det er der en årsag til. Brian Laudrup er nemlig en stor portion af vores seere kåret til Man of the Match, den bedste spiller. Det kan man måske diskutere. Jeg synes måske mere, at det har været en kamp, hvor en del af Vejles defensive spillere kunne kandidere. Vi ser, han har talt, og vi andre har taget til efterretning.
Mikkelsen, der tager. Den FCK's træner, nye træner Kim Brink, bebudede jo før kampen med det her opgør. Det skulle vindes, for ellers var man ude af mesterskabskampen, i hvert fald hvis AB vinder søndagens kamp. I her følge, og vil FCK være i den situation, at vi lige så godt med det samme kunne vække farvel til DM-pokalen. Det ser kun ikke noget sort ud på Kim Brink. Han har ikke ligefrem fået den trænerstart. Sin tredje periode i chefstolen, som han kunne have ønsket sig. Det kan nogensinde nu selvfølgelig. Laudrup, der får lidt at løbe på, men Risum har været meget pålidelig. Er det ikke her? Jo, ja. En god situation, hvor Risum næsten er ved at skabe den farligste mulighed til FCK. Der er de heldige, Vejle. Hvis der står en FC København derinde, så er den totalt fri. Så har vi taget fat på de sidste 4 minutter. Det er det 45 i anden halvleg. Altså B. Larsen har forsøgt i hvert fald. Tager initiativ. Der er noget, der kan blive farligt her, tror jeg. Jesper Jung. Så kan nå den. Det kan jeg godt. Kun Kasper Dalgas ligger frem. Så kommer også Nørlund til. Det er ham, der får den der. Den er dribblet formentlig. Jung. Godt skud i øvrigt. Den svenske spiller. Eneste nye mand i Vejle-trup i forhold til efterårssæson. Så man lige ser bort fra en nyoprykket økning. Med navn Jerry Brown. Nyt frispark. En farlig chance til højre igen med hans ud af skole. Det er også ham. Brian Laudrup lægger bolden til rette for. Kim Brink ud og dirigere folkene frem. Så nu går der en mand til at tage sig, Kasper Dalgas. Nu følger til gengæld med Michael Liv Nielsen. Og det er altså Lars Højer, der tager. Skal det blive 1-1 her? Det skal det ikke. Vejle får pareret Henrik Fie. Han ville få min fejl på kage, hvis vi havde sådan en. Så er Jensen op. Sigtekornet ukorrekt indstillet her. Dejligt gået op af Tulli Jensen. Synd han ikke for den dirigerede helt over i krogen. Fantastisk udstødsspiller Tulli Jensen. Overfor Claus Eskildsen. Det kan han godt klare, tror jeg. Nej, det kan han ikke alligevel. Eskildsen laver frispark til FCK. Halvandet minut resterer, og FCK kaster det hele frem. Naturligvis. Et sløse frispark for Laudrup. Også god balance. Jeg så for Alex Nørlund, selvom han blev puffet af Michael Mio Nielsen. Det er lige før. Det er en meget fordel at køre videre. Alex Nørlund. Nørlund igen. Så er der åbent ude i højre side til Henrik Fie. Der får den der. Og der ligger fri folk ind i feltet. Kasper Dalgas er ikke i stand til at nå frem der. Der er god chance til Vejle, hvis han får en lille smule mere drej, så den går ud af.
Så nu kaster Dahlgren så hit den ind. Og den chance, der også skal ses i lyset, er, at FCK'erne har kastet alt over bord nede i forsvaret nu. Det er mand. Thomas Rytter, der hælder til Tore Jønsson. Peter Nielsen. Med præcision har været et meget stort problem i afleveringerne fra FCK'erne. Efter Brand, noget der ligner fiasko-resultat. Nederlag til Vejle. Meget tæt på at være en realitet. Nørlund, og så er der masser af plads ude i højre til Risser, men de har ikke specielt travlt. Vejlenser her, hvor vi har taget fat på dommer Sten Petersens tillægstid. Dalgas videre til Risser, og er rykket ind i feltet igen, men er i offside. Og Claus Nielsen er manden, der bryder. Og skidt Martin P. Larsen. Og der er offside der mod Dalgas, men det er lidt en rodet forestilling. Det skal vi ikke lægge skjul på. FCK'erne egentlig har forsøgt at arbejde sig ind i kampen her, men det er bare ikke lykkedes. Det er blevet til alt for få chancer. Selvfølgelig også, fordi gæsterne fra Vejle har spillet med utrolig disciplin, med utrolig gejst. Og sådan noget der fører været ikke til noget, og det ved jeg anfører Peter Nielsen, som ender også godt. Det er piftet lidt fra FCK-tilhængerne nu af deres egne. Kim Brink, ja, vi kan diskutere om trænerskiftet bare frugt. Det gjorde det i hvert fald ikke i aften. Så meget tør jeg da godt sige. Det kan nås med et enkelt point endnu. Erik Bøje for første gang i kampen. En smule usikker. Men skiftet, Christian. Spørgsmål om der er frispark til Bøje. Men skiftet, Christian, fra en 3-5-2, som du praktiserede, til 4-3-3. Det er selvfølgelig nemt at sidde og sige nu. Bare ikke frugt. Nej, men der er jo forskel på at spille, om man spiller i Brøndby på udebane, eller om man spiller hjemmebane. Ikke? Ja, det FC Københavns problem vil blive i løbet af det her forår, vi går ind i, det er, at de fleste hold, der kommer i parken, de vil forsøge at spille på samme koncept som Vejle, med en mand fremme, og så nogle folk, der kommer løbende bagfra. Og så ellers, lige snart man har mistet bolden, så vil man komme ned og stå med 8-9 mand bagi. Og det er altså noget af det sværeste at omgås i fodbold. Og, den og der kunne jeg godt have ønsket, at FC København var kommet lidt mere ud over kanterne. Det er overskriften på kampen her fra FCK's tidligere træner, Christian Andersen. Godt billede her. Den indstilling Vejlefolkene har. De takler igennem i hvert fald. Lars Højer med godt skud. Og med vanskeligheder. Og Tore Jønsson kan ikke nå frem. Og Brink leder ind. Godt spark af Højer. Som Bøje fumler en lille smule med. Måske også fordi han på forhånd har sådan en lidt en lille frygt. Fordi det netop er Lars Højer, der kommer til skud. Forud vi spillede 3,5 minutter ud over de 45. Det virker ikke som om, at Sten Petersen, dommeren, har tænkt sig at putte fløjten i munden lige med det samme for at fløjte kampen af. Nå, der har været mange udskiftninger, Carsten. Der har været en udvisning, og der er vel nok et minut tid nu. Det er Henrik Risser. Der er aflevering ind i feltet. Jo. Og ikke en vild markering med hos FCK'erne. Det har ikke været nogen voldsom stor fodboldkamp. En fodboldkamp, der ender med særdeles overraskende resultater. Også en fodboldkamp, hvor vi må sige, at Van Laudrup, selvom han har gået til banens bedste, ikke helt har fået sat sit meget store stempel på forestillingen. Enkelte gode individuelle indgreb, men også del
manglende præcision i afleveringerne, og det er en af årsagerne til, at Kim Brink går lægge ud i sin tredje trænerperiode i FC København med et særdeles skuffende indlåd nederlag, og der bliver piftet af blandt Laudrup og Company, men Laudrup er så kåret til bandens bedste af vores seere, og det vi håber på nu, det er, at vi kan få et interview med manden. Det plejer vi jo, når vi kårer disse spillere til at være de bedste i en kamp. Så plejer de at stille op til interview, men Laudrup har jo ligesom lukket af for at snakke. Men så håber jeg, at han ombestemmer sig, og rapporter Jakob Friis Hand jagter ham dernede om et lille bitte øjeblik. Men fuld anerkendelse af et fremragende holdarbejde af Vejle. Masser af indstilling på det hold. Jeg må sige, at Vejle, specielt deres fire midtbanespillere, har lavet et fantastisk stykke løbearbejde. Og så kan man sige, at Kjeld Scholz, Erik Bøje og Claus Eskildsen har stået fantastisk sted i forhold. Jeg synes også, at FCK har spillet en lille smule dumt ved ikke at komme om bag kanterne, som jeg har sagt flere gange. Og vi har en af kantspillerne, der kan måske ikke kommentere det. Jeg ved, at Jakob Friis Hansen er klar med Thomas Rytter nede på linjen. Værsgo, Jakob. Thomas Rytter, selvfølgelig skuffet, men et stærkt Vejle mandskab så vi i dag. Jamen altså, de spiller godt, de står godt på banen, og så scorer de mål lige i starten af kampen, og det passer dem jo også ganske glimrende, og vi får ikke rigtig lirket deres forsvar op i dag, så det var noget skidt. I prøvede det meste af kampen at komme ind på midten, igennem ind i midten. Skulle I ikke have prøvet lidt mere ud på siderne? Jo, det kan godt være, at vi skulle have prøvet det. Ja, men okay, held og det. Ja, så kort kan det altså siges. Ja, Thomas Rytter. Det kunne godt være, at vi skulle have prøvet det, og ja. Der er jo egentlig heller ikke så meget andet at sige til det. Men her har vi målscoren, Claus Frandsen, og han har været længe undervejs, ved vi. Men det har leveret, så længe han var på banen i dag. I dag har Claus Frandsen leveret et formidabelt indsats. Han har simpelthen overrasket mig positivt ved at være så teknisk stærk, som han var i den periode, han var inde. Udover det, så laver han også et fantastisk stykke løbearbejde. Og det samme kan man i øvrigt sige om ham, vi har nede på linjen nu. Det er Vejles anfører, Henrik Grisum. Værsgo. Henrik Grisum, 1-0, flot fight, men spillet ikke det flotteste. Nej, vi må sige, at FCK, de havde jo stort set 80% af spillet i hvert fald, men vi stod godt nede bag. De havde faktisk ikke, jeg synes ikke, de har en reel målchance. Var det jeres taktik, at I skulle stå nede bag, og så prøve at langsomt at komme længere frem på banen? Nej, vi vil gerne have været længere frem og presse dem, fordi vores forsvar normalt ikke at stå nede i forsvar. Men de presser så meget, at vi kunne ikke rigtig komme længere frem, anden end at slå kontra. Og det fungerer godt med at få fat i Brian Laudrup? Jeg synes, altså, han har en god dribling, men vi ved hvor god han er, så han vil en gang imellem komme igennem. Altså, jeg synes ikke rigtig, de får skabt nogle målchancer på os. Tak skal du have. Og så er vi tilbage heroppe under loftet i parken, og Christian, jeg har en fornemmelse af, at vi skal se en enkelt god situation med Brian Laudrup, der blev kåret som bedste spiller i kampen her, og vi skulle være klar med højdepunktet nu. Jeg har en fornemmelse af, at det er situationen fra starten af anden halvleg, hvor han afslutter selv. En lille smule mere skue i den ene vendt, så er det fantastisk godt lavet. Hvad var han banens bedste i dag? Det synes jeg personligt, at Alex Nørlund med et fantastisk stykke løbearbejde, både offensivt og defensivt. Og selvfølgelig laver Brian, han laver de her 5-6 lækre ting i en kamp. Men jeg synes, at Alex slås i samtlige, det blev så næsten 4-95 minutter. Og det er altså også en egenskab som fodboldspiller her, at man arbejder i 90 minutter for fuldt mand. Hvis jeg nu påstår, at Brian, det er tydeligt, at han ikke har fundet ind i FCK's spillestil, nu har lært sin nye medspiller at kende, er så helt skævt på den. Ja, det synes jeg nok, det er, for jeg synes, samspillet mellem Peter Nielsen og Totti i perioder virker rigtig godt. Det, som jeg har sagt flere gange i dag, synes jeg, at FC København spiller med tre angriber. Og det er også udmærket. Men de tre angriber skal også bruge hele banens bredde, og ikke kun bruge, hvad skal man sige, de 36 meter, som strafbanen har i bredden. Så bliver det for let for modstanders forsvar at lukke det af. Jeg skal lige pointere, at vi har prøvet at få et interview med Brian Laudrup, men han sagde nej tak til at stille op. Sådan er livet jo nogle gange. Jeg har så yderligere en fornemmelse, og det er, at vi er klar med Kim Brink nede på linjen. Værsgo. Undskyld, det er Erik Bolle. Erik Bolle, du holdt budet rent i dag. Brian Laudrup fik heller ikke scoret. Er det opskriften til at slå FCK? Jamen, jeg synes, at FCK har lidt af spillet. Vi trækker os for langt tilbage på banen. Men jeg synes, de er rimelig ineffektive foran. Brian han kommer tit til baglinjen og slår den ind, men der er ikke ligesom nogen til at modtage de bolde derinde. Og så står vi så, synes jeg, ganske fint nede bag i dag. Brian Laudrup bliver man of the match. Hvad mener du om den konklusion? Ja, men det skal han jo gøre, når det er første kamp hjemme. Ikke? Altså, jeg synes også, han spiller en ganske glimrende kamp, må jeg sige. Altså, men jeg har nok forventet, at han kunne lidt mere i dag, end han måske viste. Men det er også svært, altså, og vi sidder godt på ham, synes jeg. Nu er målet, nu er I ved at nå op på FC København. Nu er det næsten jer, der går efter en UEFA-kopplads.
Det, er det målet? Ja, det ved ikke, om det er målet, men altså, hvis vi kan komme derop og få det, vil det være alle tiders tre år i træk, ikke? Men også målsætningen er bare at blande os i toppen af dansk fodbold, om det så bliver nummer 6 eller 4 eller 3, det må vi se hen ad vejen. Tak skal du have. Ja, velkommen. Og jeg kom til at sige, at det var Kim Brink, vi havde nede som interviewer, for det var det desværre ikke, for vi jagter ham faktisk, ligesom vi har jagtet Brian Laudrup, men ingen af dem har tilsyneladende det store mod, den store lyst til at stille op i øjeblikket. Og Christian, der er lidt lukket i FCK i øjeblikket. Hvor stor er krisen? Jamen, krisen har jo åbenbart været større, end vi alle sammen har været klar over, også mig selv. Så det er jo klart, at da spillerne har været med til at, hvad skal man sige, at sige kemien mellem ham, spillerne mig ikke passe, så har spillerne jo også lagt et voldsomt pres på sig selv, og i dag skulle de faktisk have fået udløsning for det pres. Og det er jo klart, så bliver de mere frustrerede nu, når de ikke får det. Men jeg vil så sige også, at vi har set i dag, at det vi har snakket om hele tiden, at der var fire hold, der højst sandsynligt ville blande sig om mesterskabet. Der ser vi jo i dag igen, at der er ingen lette kampe i Superligaen. Og nu siger man nok, at AB kan tage afstand med 10 point på søndag ved at slå herfølge. Hvem siger AB slår herfølge? Fordi der er ingen lette kampe. Man skal være 100% motiveret, engageret i samtlige kampe for at vinde. En af dem, der har råbt lidt højt efter Brøndby-kampen, det var jo David Nielsen, og han havde egentlig en mulighed for ligesom at bringe FCK ind i kampen for alvor. Vi skal lige se den her. Den er stor også, den der. Ja, måske får David et lille skub i ryggen første gang. Det vil jeg godt se en gang til. Men hvis David er heldig, så piller han den ned med brystet, og så har han mulighed for at sparke den ind. Så ved jeg ikke helt, hvad vi får her, men vi kan jo bare kigge på billederne. Vi får ikke nogen slås af David Nielsens situation, men satsningen må man sige med de tre angriber, altså det var jo ikke bare deres ansvar, fordi det var som om midtbanen ikke fulgte med frem. Jeg synes, det er fornuftigt nok at spille med tre angriber, når man spiller på hjemmebane. Ja, det jeg bare siger igen og igen, det er, at der skal være bredde i angrebsspillet, for at man kan komme ned bagom et så kompakt forsvar, som Vejle har stillet op med i dag. Og jeg tror ikke, det er bevidst Vejle at gå ud med det kompakte forsvar. De er simpelthen blevet tvunget tilbage af FC København. Der er jo slet ingen tvivl om, at FCK er det bedst spillende hold. Okay, og facit herfra, det var altså, at FCK vandt med et enkelt mål, Vejle vandt med et enkelt mål over FCK i en meget hårdt spillet kamp. Carsten Hemmingsen røg ud, der var lidt boksekamp indimellem, og jeg skal lige minde om, at der er mere boksning på TV3 netop nu, hvor vi sender fra promotor Mogens Palle. Meget stærke stævne med blandt andet Mads Larsen i hovedrollen, så måske er det en meget god idé lige at tage sabberen og så køre over på TV3. Farvel og tak her fra parken.